Jonas Hansen, en forlængelse med Thisted FC. Hvorfor det valg? Ja, jeg følte, at det var den rigtige løsning for mig. Jeg føler, at setup'et heroppe, det er på den rigtige, på den rigtige retning, og at vi har nogle gode spillere heroppe, som kan bygge noget rigtig godt sammen op omkring. Så føler jeg, at Daniel, han er vild med ham som træner. Jeg kan godt lide hans tilgang til tingene og hårdt arbejde, at det betaler sig. Og hvordan passer en forlængelse i forhold til dine egne ambitioner og drømme for fremtiden? Jamen det er jo dejligt at have styr på fremtiden, så må vi se, hvad tiden den bringer. Men hvad er det for nogle ambitioner, du har? Jamen jeg har helt sikkert ambitioner om at spille på et højere niveau end det her, men det kommer til den tid.